Hej og velkommen til en gang fluebinding. Fluen skal binde i dag er den her flue her. En version af fluen, der hedder Turbo. Det er en variant, som vi bruger rigtig meget i Vardeå. En variant, som er opfundet af Martin Yde Pedersen, en af mine gode kammerater. Så lad os prøve at binde sådan en flue her. Jeg starter med et 1,8 mm rør, som jeg har brændt en krav på i enden her. Et klart rør. Den får lige en lille smule sekund i mere til at holde min belastning fast med, som er sådan en US-tube her, bare en ganske almindelig sølvfarvet US-tube. Kører vi noget bindetråd på. Det er en tråd fra Futurefly, jeg bruger her. En GSP, 30 dinar. Det svarer sig cirka til en 18-0 tråd. Ultra tynd tråd. Nem at arbejde med, man skal bare lige lære den at kende. Sådan er det med alt. Så er alting jo nemt. Men det er en syntetisk tråd, og den er syntetisk tråd, og så naturmaterialer, det er ikke altid, de arbejder så godt sammen, så der skal man lige kende sin begrænsning, eventuelt bruge noget lim, eller noget lak, eller et eller andet, så man er sikker på, at materialerne de sidder ordentligt fast. Jeg starter lige her med et orange grizzly soft tackle. Det er også materialer fra Futurefly, jeg bruger her. Det er det hele sådan set. Så der skal man ikke ud og handle alle mulige mærkelige underlige steder for at kunne binde den flue her. Der kan man også med at handle et sted, og det er på Futurefly Danmark. Eller man kan finde en af butikkerne rundt omkring i Danmark, der forhandler deres produkter. Og så kan man købe ind til det her fluebinding her. Sådan der. Fulde tørn med haklet her. Modsat mit fronthakke, som er sort fronthakke, som jeg har strippet på den ene side, fordi det skal ikke andet lige ind og markere fronten af den. Det skal ikke være noget kraftigt hakke, så derfor så har jeg strippet den på den ene side. Vi skal starte med en lille gul underving her. En ikke så stor underving igen. Den skal være et par centimeter eller sådan noget cirka. Så passer det meget godt lige tryk det lidt ned her, så det ikke fylder så meget i indbindingen. Sådan der. Så tager vi lige vores skinkniv her. Så skærer vi lige det der af. Det skal vi ikke bruge. Sådan der. Så tager vi vores hvide vinge. Den har så ikke lavet klar, så der kan man lige se, hvordan man gør det også. Det var sådan set lidt det der planen. Den gule havde jeg lavet færdig i forvejen. Jeg tager simpelthen mit stykke af vinge, som jeg gerne vil bruge her. Eller mit materialevalg, som så er en hvid polarrev. Og der sidder en masse dækhår i her, som jeg ikke skal gøre brug af. Dem trækker jeg simpelthen bare af. Sådan der. Først er der lige en gang, fordi så vil mange af de stive hår, de vil gerne lige sidde og stride lidt ud. Separerer sig lidt fra de lidt blødere fiber, så kan man bedre lige ryste en gang måske, så kan man lige se, hvor de sidder henne. Sådan der, og kan man ikke helt få dem ud, så kan man lige tage sin pincet, og så kan man lige trække hårene ud. Sådan der. Så skal vi lige have børstet vingen en gang med en dubbingbørst, så vi er sikre på, at fiberne de retter sig ordentligt ud, og de ser pæne og bløde ud, og kan man lige kontrollere det ordentligt igennem, og lige få fjernet det værste underhul i bunden af vingen her. Der skal man, kan man se her, der sidder en masse underhul her. Det gør bare, at vi får en meget større indbinding, og det har vi ikke. Det ønsker vi ikke. Og igen taper jeg lige vingen ganske let her. Sådan der. Jeg klipper lige enden af min vinge her, fordi der er forskellige længder. Så får jeg ved, at når jeg binder ind her på den anden side af det punkt her, så sidder alle fiberne, kan jeg så lige trække vingen her. Så sidder alle fiberne fast, og jeg trækker ikke fiberne ud af vingen bagefter. Lægger den ovenpå den gule vinge her. Giver den lige tre tørn, og så trykker jeg lige vingen ned her med min negl. Får den lige et par tørn med her, eller tre. Sådan der. Sikker på, at min vinge den ligger helt 100% ovenpå den foregående vinge. Friserer den lige en gang her og tjekker det hele, det sidder som det skal. Jeg kunne egentlig godt tænke mig, at den kom lidt længere om til den anden side der.
Så kan jeg lige arbejde det lidt derom af. Sådan der. Har vi vingen der. Skal vi igen i det overskyde af her. Skal vi ikke bruge til noget. Så inden vi fortsætter, så giver vi lige den her en lille smule sekundlim. Det eneste vi mangler nu, det er tre påfuglhørl, en sort fronthakke og to junglekok og en disk. Jeg kunne godt tænke mig, at det hele sad bare sådan nogenlunde godt fast, inden jeg fortsatte. Sådan der. Så skal jeg have mine tre påfuglhørl ind. Den binder jeg ind i en sådan lidt, at den ene den sidder sådan lidt stadigvæk ovenpå, men sådan lidt på siden her. Og så lige en smule længere end den hvide vinge der. Så det er en af det, der skal udgøre flashen i den flue her. Det er det påfugl her. Så binder vi en til på i midten her. Og så binder vi en til på omme på modsat side her. Sådan der. Så sidder det lige så fint der ovenpå. Binder lige ordentligt fast. Klipper dem her. Tager vores sort fjer, som man kan se, så er den strippet på den ene side. Så her er lidt nemmere ved at styre min indvending her. Og meget adresser min flue foran. Sådan der. Klipper lige det overskydende af der. Sådan der. Og så, som I kan se, så har jeg et lille stykke her til at starte med, hvor jeg egentlig har fiber på, så det er nok til den første omgang cirka, hvor der er fiber på begge sider af fjerstammen, eller så er der kun fjer på den ene side af fjerstammen, så kan jeg lidt nemmere se, hvornår er det for mig, og hvornår er det for let. Og det passede lige nøjagtigt med et fuldt hakkel her, eller en fuld fjer. Sådan der. Åh, den er ikke til at knække over den anden. Åh, den er egentlig bedre. Det gør jo ikke noget. Så skal vi have vores junglekok på. Og den stripper jeg også lige for fiber her. Så jeg får et ordentligt indvindingspunkt her. Man kan også bruge de der falske junglekok fra Futurefly. Det er jo et ganske udmærket produkt også. Det er der flere og flere, der bruger. Lad os bare sige det sådan i kraft af, at junglekok er blevet svære at få fat i, og forholdsvis dyre også at skaffe. Så derfor så er der selvfølgelig masser af alternativer til den ægte junglekok. Men har man ikke det ægte junglekok, så er det selvfølgelig at foretrække. Det ser da knald godt ud på en flue. Altså, det gør det da. Og så har man også lige selv muligheden for at kan farve dem i den farve, som man ønsker at have. I det her tilfælde har jeg farvet den fluorescerende gul. Og virkelig knald på fluorescensen på de her junglekok her. De skinner virkelig igennem som et og fungerer også lidt som et hugpunkt på fluen, ikke også? Hvorimod hvis man tager de falske junglekok fra en anden producent, så har de jo ikke samme fluorescens som den man selv kan lave. Det siger sig selv. Jeg kan godt prøve at tage min UV-lygte, og så kan jeg prøve lidt lys på den en gang her. Man kan se, der er altså virkelig noget knald på de der øjne der. Nå, nok om det. Vi skal lige have lidt sekundlim på tråden, og så skal vi have en disk på, og så er fluen sådan set færdig. Og så kan I komme i gang med at sætte til stikket og binde lidt. Sådan der. Laver lige et par halvstik her. Tager lige min dubbingnål, og så fører jeg lige min lykke op til der, hvor jeg gerne vil have den til at sidde. Sådan der. Således. Så tager vi lige og fjerner bindtråden. Og så skal vi lige have den der disk på, den ligger der. Så skal lige have en lille smule lim på røret her. Der var så også rigeligt med lim, der var der. Sådan der. Sådan.
Og så skal vi lige have vores disk på. Så tager vi lige vores hakkeltool her. Det passer så fint ind over rørene her. Sådan der. Vi holder den på plads. Det er en fin lille flue, den her. Den er effektiv, skal jeg hilse at sige. Det er, den har sådan en del laks og havørred på samvittigheden. Specielt i Vardeå. Så fisker du meget i Vardeå, så er det her altså en af fluerne, som du bare skal have i din boks. Eller fisker du et sted, hvor der er rigtig mange havørred, for eksempel. Karup eller nogle af åerne op nordpå i Nordjylland. Så er det her altså en flue, du skal have i din boks, fordi den er, den kan altså noget. Sådan. Den er jo ikke særlig stor. Det er jo sådan en meget, meget lille, simpel flue her. Men sætter den lige på stikket igen her. Sådan der. Så det var egentlig alt for nu. Tak fordi I kiggede med. Vi ses en anden gang ved stikket. Knækker bræk derude.